Har du hørt det der med Kristoffer og Svane? Det siger jeg. Yeah.
Straffe for jer. Tror ikke, det er straffe, I skal tage dem. Kom igen, kom igen! Godt, Charlie!
Komm, komm, komm! Jeg ved ikke, hvor lang tid der er tilbage. Der kan ikke være over 10 minutter tilbage. Thank you.
Thank you.